Omstillingsspil træner både de offensive og defensive aspekter af omstillingsspillet. Start med 3 mod 2 spil, hvor en spiller på midterlinjen server bolden ned mod en modspiller bag baglinjen. Modspilleren og 2 holdkammerater sætter gang i en omstilling, hvor de så hurtigt og enkelt som muligt kommer til afslutning. Til at starte med skal forsvarsspillerne være passive. Når angrebsspillet ser fornuftigt ud, kan forsvarerne begynde at tage bolden. Denne øvelse træner omstillingsspil. Det minder om kampsituation. Træner præcise afleveringer under pres. Træner både angrebs- og forsvarsspil. Og træner at komme hurtigt og enkelt til afslutningen.